Så er der menighedsrådsvalg. Menighedsrådene er hele grundstammen i folkekirken, og derfor er det utrolig vigtigt, at vi får rigtig mange dygtige og aktive mennesker ind i vores menighedsråd. Det er i menighedsrådet, det sker. Det er der, kirken bliver lokal virkelighed. Det er der, vi arbejder med gudstjeneste. Det er der, vi arbejder med alle de øvrige aktiviteter, diakonien, omsorgen for mennesker i nød. Det er der, vi kirken går ind og bliver en levende del af det aktive lokalmiljø. Derfor lad os gøre det til en målsætning for os her i Viborg Stift, at vi får fyldt menighedsrådet, sådan at vi kan være med til at sikre, at kirkens liv og vækst også må sprudle og udvikles her hos os.